Hvad hedder du? Hej, hedder Ruben, der hedder Ruben. Må jeg godt stille dig nogle spørgsmål om, hvad du synes om kantinen? Ja, det må vi gøre. Hvad er du? Hvad er han? Er du hankøn? Okay. Prøv at spørge igen. Er du hankøn? Nej. Hvad er jeg? Hvad er du? Jeg er 17 år. Nå, okay. Jeg er snart 18. Bruger du kantinen hernede? Ja, det gør jeg. Det gør du? I daglig tale. I daglig tale? Hvor mange gange er det? Jamen, det er faktisk nogle timer hver dag. Hver dag? Så det er vi 6-8 gange om ugen? Ja. Hvad Okay. køber primært? Hvordan skal jeg forklare det? Køber du meget af det her stas her? Ja, det er kakao. Er det kakao? Er det godt for musklerne? Jeg tror, at have sådan noget kakao. Nej. Det hedder guldkakao. Ja, det er det, der hedder guldkakao. Ja. Det hedder guldkakao. Synes du, at salatbaren den er nok til at gøre kantinen sund? Nej, jeg har ikke rigtig smagt den. Nej, okay. Jeg synes, der skal ske. Er du glad for kantinen den? Prøv at sige fra 1 til 10. Hvor 10 er det bedste. Ja. Ej, skal der lyse rød der? Ham der. Hvad? Jeg har ikke set de der reklamer. Jamen, jeg synes, det er en skøn 8. Hun vil aldrig give mig rabat. Nej. Jeg har fået en fisk gratis. Okay. Gør hun det godt? Det er hun. Det er jo stærkt. Hvad, er du en sød pige? Jeg er ikke en pige, jeg er 17 år. Nej, er du en sød pige? Hvad er dit nummer? Ja. Ja, jeg er ret enig. Kan jeg få dit nummer? Ja, det er. Altså først i går, så går man ind og siger, højt, den er 1,87, så er det 181. Så er det bredt, eller endnu større. Så siger den 187 er det mindre end min bredt. Okay. Så får du mit nummer. Okay. Jamen, det vil jeg lige huske. Ja. Nå, Jeg tager i det som film, kan man sige. men tak for det, du. Og det er det. Tak for det. Så har jeg et spørgsmål. Ja, hvad? Nej, men tak. Ikke Tak. højt. Tak. Vi ses. Hej, chef. Nu er vi